Ladies and gentlemen, the one American Ramblers. Goddag, goddag, du. Goddag. Jeg kommer lige ned fra Tandana. Er det virkelig? Ja, du ved hende, harpen i stemmen. Ja. Åh, oh, sikken vi lever på. Nå. Ja, vi fik sådan en dejlig hornfisk. Ja, hun er meget musikal. Ja, jeg var ude og fiske i går. Nå, hvordan gik det? Jeg fandt en lille sø her uden for byen. Der stod på et skilt, ingen fiskeri. Ja. Men jeg gik ned og sad og fiskede, sendte mig hen og 10:30 om aftenen. Men der var ingen bid. Så gik jeg op og skrev på skiltet, jeg tror, de har ret. Ja. Jeg skal hilse dig, du. Tak skal du have fra hvem? Fru Jensen. Åh, oh, tak skal du have. Hun skal have en nydelig datter. Så, hvornår? Nå, nej, jeg mener altså bare sådan... Tror du var retten på skilsmisser i himlen? Nej, nej. Til en skilsmisse skal der en sagfører. Nå, ja. Hvordan går ellers med doktoren? Jo, tak. Ellers går det godt med doktoren. Jo, hvor han henne? Doktor Jensen? Ja. Jo, han har jo sat sig ned. Ja, hvor? I en landestol. Ja, men jeg ude mener... på landet. Nå, ja. En dag han sætter der, så kommer der et par kørende. Det var en bondemand og en bondekone. Ja. Og det var konen, det var galt med. Så siger Jensen til manden. Forstår du? Det var konen, det var det jord, jeg havde, forstår du? Så siger Jensen til manden, hører, hvad så har de tændt lidt ud i venteværelset og læst lidt i hønseritid. Der står en meget interessant artikel om Minorca-høns af Georg Brandes. Så siger han til konen, ja, de må jo lægge tøjet, jeg må nærmere undersøge dem. Det tog nogen tid, der er meget få om den årstid. Så viste det sig senere, at det var bare lidt rheumatisme, forstår du? Hun ja. Fornøjes med at tage hatten af. Ja. Så siger Jensen til konen, ja, det er jo bare lidt rheumatisme, de kan nøjes med et par plaster. Og så kalder han på manden. Så siger han, min gode mand. Men nu kommer hjem, så lægger de et par plaster på konen, hist og her. Navnlig hist, og så er den god. Så siger manden, ja tak skal de have, hvis jeg får lov. Hvis de får lov? Ja, for jeg er ikke manden, jeg er nabo. Ja. Har du hørt den, at Socialdemokraterne, de vil ikke have indført de små bogstaver? Hvorfor ikke? Nej, de holder på den gamle stavning. Hvad bestiller du nu ellers sådan om søndagen? Åh, oh, du, jeg går en tortur gennem Ørstedsparken med svigermor. Åh, oh, ja. Næh, du, ved du hvad, du skulle kigge hjem til mig i morgen. Ja, for vi skal have stor fest, du. Ved du, hvem der skal? Havmark skal læse op, og Tenna Frederiksen skal synge, og så spiser vi klokken 10. Tak skal du have, du. Jeg kommer klokken 10.